alle sammen, og velkommen til endnu en video her på vores ekstra kanal. I dag der skal vi noget, som jeg endnu en gang har glædet mig rigtig meget til. For vi skal altså på den her madmission her i Bulgarien, som vi altså lige pt'er på. I dag skal vi simpelthen ud og teste bulgarsk street food til omkring 10 kroner. Noget koster mindre, og noget koster lige et par kroner over. Hold nu op, den larmer. Men i hvert fald lige nu, der står vi foran den første bix, som er den her shawarma døner. I kender det, kebab-restaurant. Eller som de kalder dem hernede, døner. Junior. Og efter det her, venner, der tror jeg, at vi skal op og prøve noget street food pizza, nogle street food waffles måske, noget bubble tea, nogle burger. Har du flere idéer, mumme? Vi prøver bare alt, hvad vi ligesom lige kan finde. Og venner, som I kan se, så er den altså derinde. Jeg har fået øje på den. 4 level, omkring 14 danske kroner, koster sådan en durum hernede. Det er med min billigt. Jeg vil også bare lige hurtigt sige, at når Palukan siger street food, det er mere sådan nogle små bikse her, fordi de står ikke på gaden og laver det. Det er sådan noget hurtigt, ligesom man skal have et pølserund på tanken, eller bare noget billig hurtig mad. Ej, hvor ser det godt ud, mamma. Åh, hvor er det kylling der. Velbekomme. Ej, mamma, det kan også godt være, at vi lige skal prøve sådan en der. Hello, how are you? Can I have a döner kebab, shawarma? Can we also have a burger with chicken? Og så står det bare der og steger i sit eget fedt. Men kan du godt se, hvad der er mest populært? Der er lige lidt mere kylling. Ja, lige, mamma. Så du, hvad han gjorde lige der? Han dyppede det i fedtet. Åh, hvor er det lækkert, mand. Og så får brødet også lige sådan en god fedtmarmorering. Bedre bliver det ikke. Ej, det kommer til at smage af mammen. Og igen, selvfølgelig der. Og pomfritter også. Jeg synes, han rammer lidt ved siden her. Ej, jeg smager som om det. Det er da helt vildt. Ej, hvor er det lækkert det her, mor. Det glæder noget med, bare til vi skal smage. Har du set, hvad stedet hedder? Nej, hvad hedder det? Alibaba. Det er Alibaba, ligesom den der side inde på internettet. Hvad er det for noget? Det ved jeg ikke. Det er den der amerikanske side, hvor du køber billige ting, ligesom Wish. Nå. Alibaba. Okay, det er en burger, der vinder noget af det der. Thank you very much. Altså ærligt, venner, det her, det er jo for sindssygt. Den her døner her, den har vi altså givet 12-14 kroner for. Altså wow, prøv lige hurtigt at kigge på den. Det er et vidunder, at man kan altså få de her døner til den her pris alle steder hernede. Altså det er crazy. Hold nu, heller der en lukke, hvor den god. Der er meget dressing i. Jamen, der kom god klat på til sidst. Det var bedre med at sige, fy for solen. Dem her venner, de får altså 5 ud af 6 stjerner, det kan jeg godt love jer for. Wow, de er gode. Slap af. Må der være noget til os andre også? Du gemmer noget til senere, kan jeg se. Og jeg har simpelthen fået æren af at prøve burgeren her. Altså, jeg ved ikke, hvor man skal tage en bid af det, fordi jeg forstår ikke, hvorfor der skal være så meget dressing lige der. Det er jo lidt mærkeligt, egentlig. Tag en stor bid, B. Ej, det er faktisk virkelig ikke særlig lækkert, synes jeg. Men også godt, at det er lidt fedt en gang imellem. Det har du. Problemet er, at det er jo det eneste, man kan smage. Jamen, bare sådan noget præcis. Jeg tager lige en bid, ordentlig bid mere. Stor bid nu, kom så, B. Der er også vanvittigt meget bolle. Altså, det plejer der ikke at være. Enten så smager den meget af creme fraise, eller så smager den meget af brød. Den er faktisk ikke vanvittigt god, den her. Den får kun 3 måske. Den får faktisk 2. Jeg synes virkelig... 2 ud af 6 stjerner. Prøv lige at smage, jeg synes virkelig ikke, den er særlig wow. god. Wow. Lad mig prøve at smage en bid, venner. Du så kun kylling der jo. Det æder med mig godt. Ja, fordi du kun tog kyllingen. Det er ligesom KFC. Men jeg gider ikke spise alt det der brød der. Jeg glemte faktisk lige hurtigt at pointere, at den her burger her, den kostede faktisk 17 kroner, venner. Så det er sgu lidt skuffende. Den er virkelig, virkelig, virkelig dårlig. Jeg har lige taget og pillet kyllingen ud og så bare spist det. Det skal vi ikke have mere af. Men nu skal vi simpelthen bare videre til næste street food. Jeg synes faktisk heller ikke, den her den er vanvittig god. Den ene side den er også bare fyldt med dressing. Næste stop på turen, det er simpelthen den her lille pandekagebiks her, venner. Og her skal vi altså bare have en pandekage med Nutella. Jeg ved endnu ikke helt, hvad det koster, for jeg kan ikke helt lure priserne. Ej, men de skide sporvogn der. Lækkert, lækkert, lækkert. Ej, hvor er det lækkert. Åh, hvor lige, hvor stor den er, mamma. Prøv at se, det går helt ud. Det er helt igennem ja, fantastisk. Det passer fuldstændig perfekt, det der. Og den koster simpelthen kun 12 danske kroner, venner. Det er jo ingenting. Altså 12 kroner, venner. Det æder sig susende billigt. Hold nu op, den der, den ryger lige ned i fars mave. Det kan æder venner godt love jer for. Anam. Jeg skal på WC. Ej, jeg glæder mig seriøst bare til at få den i munden. Hvad? Ej, den er virkelig stor, venner. Prøv lige se. Jeg elsker pandekager. I love pancakes. Jeg elsker også Nutella. I love Nutella. Pavachinka. Stravi. Det er godt, du lige kan få lidt, sådan noget modspil, fordi at du snakker på dansk, så snakker hun også bare på bulgarsk til dig. Det er fandme i orden. Bare et godt tyk lag. Just a big fat layer. Ej, hvor er det lækkert. Jeg sluger den. Ærligt, der går ikke mange sekunder fra, at jeg får den i hånden, til den er inde i min mund. Wow. Tusind tak. Thank you. Bye. Overvej lige et kæmpe vidunder til 12 kroner, venner. Ærligt, B, må jeg smage? Jamen prøv, der er sporvogn hele tiden. Det var da 13. Ej, 12 kroner, venner, og de her, de er over det hele, de her shots. Jeg kan da godt forstå, at ham der bag dig, han er lidt forvirret. Hvor er det også, du har sat dig lige der? Jamen, det smager så godt. Det er faktisk lidt som om, den ikke er bagt ind i midten, B. Køn er røvgod.
de har jo proppet vanvittigt meget Nutella i. Du skulle ikke have sagt det big fat layer. De har ikke proppet meget Nutella i. Jeg har det. Den er bare mega tyk dejen. Den er god. Den får 5 ud af 6 fra min side af. Så får den 4,5. 4,5 ender vi på. Nej, jeg kan ikke give 4,5 så når jeg er op til 5. Det er jeg lige besluttet. Så god er den heller ikke, så får den 4. Nej, okay, det kan vi ikke blive enige om. Videre til næste stop. Jamen altså ærligt venner, prøv lige at se det her på brune stykke her. Det ser da overdrevet godt ud, altså. 7 kroner. 7 kroner mere for det her. Hvordan kan man give 7 kroner for et stykke pizza? Det er sindssygt det der. Og som I kan se, bulgarerne elsker det. Der står så mange bare og froder pizza. Så de flokkes rundt omkring det her sted her. Lad os lige hurtigt stille os herovre. Må jeg starte? Har jeg noget valg? Det kunne faktisk heller ikke blive meget bedre. Du står og spiser med mad i baggrunden. Det er en god kulisse her nede i Bulgarien. Wow! 20 kroner, venner! Og du kan få sådan nogle pizzastykker her over alt i hele byen. Du får en solid 4 ud af 6, venner. Og man kan også lige hurtigt få lov til at smage den. Det er en fedtet en. Godt med os på. Den er froderen. Hvorfor ikke 5 ud af 6? Den er helt udmærket. Det kan også være, at det er en 5 ud af 6. Jeg er dårlig til at give... Det er i hvert fald... I forhold til prisen, så er det en 5 ud af 6, det her. Ja, det er det. I forhold til prisen, så er det en 6 ud af 6. Ja, det er rigtigt. Nå, jamen nu er meget nyde den der, og der kommer endnu en spassersporvogn. Undskyld mig, men altså, de er grænseløst irriterende, når man filmer, fordi de larmer så meget. Og hende der, hun træsker også rundt her i de bulgarske gader. Hold nu op, mand. Nu skal jeg med bare stille løjer. Efter den anden pizza, så tænkte vi, fordi lige herovre bagved, der ligger simpelthen et luksus gourmet pizzasted, hvor priserne koster det dobbelte. Så sådan en pizza her, den koster faktisk 16 danske kroner. Ej, hvor den anden henne, Momme? Ja, det falder lidt fra en anden herinde. Sådan en slice her gange 3. Der var også nogle andre med salat på alt muligt. Det her, det er faktisk nok den, der ser mindst bedst ud af dem, men til gengæld, så er det med skinke og champignon. Og det er det, vi kan lide. Det er det, vi kan lide. Man skal ikke tage noget, man ikke kan lide, bare fordi det ser godt ud. Enig. Nu prøver jeg lige at smage på det. Du sluger det, bag. Det her, det smager som rigtig aftensmad. Man kan godt smage. Den her, det er som om, det er virkelig kvalitet. Som om de har værnet om den. Det er dygtigt, jeg synes, det her, det smager godt. Så hvad får den her stjerner med prisen, servicen og det hele taget i betragtning? 5. 5 ud af 6. Men ja, venner, det var simpelthen så populært, så der var fyldt med mennesker derovre. Det er det, der ligger derovre i baggrunden, så det var simpelthen ikke muligt lige at filme derinde, mens Momme han bestilte. Nå, skal vi hen til et sidste sted? Lad os gå hen et sted. Nej, skal du ikke også smage det? Nu er det min tur, venner. God bund, tilpas mængde fyldt, luftigt brød. De stod også lige og varmede den en ekstra gang, inden man fik den. Det kan jeg så godt smage. Jeg kan også smage, at den her den lige har været bagt igen, for det er det, der gør skorpen ekstra sprød hernede. Den får sgu også 5 ud af 6. Nej, det er lige før, man skal give den en 6, fordi det er altså meget bedre end alt det andet. Den får kun 5, og det er keder venner. Men videre til næste stop. Så fandt vi altså den sidste ret slash dessert for i dag, og det bliver simpelthen en bubble tea, venner. Jeg glæder mig nok faktisk til det her. Det bliver da en oplevelse ud af det svært. Jeg har aldrig nogensinde prøvet det her før. Den er også lidt over budget. Ja, den koster 5, venner. Det vil så også sige, at vi tager den store, men kunne bare have taget den lille, som koster 4, og det er altså 14-15 kroner mere. Du ice. Yes, thank you. Du har et pineapple. Ja. Det er også fordi mig og Pallu, vi har aldrig prøvet sådan noget her før. Og så er det mild. Der er lille problemer der. Nice. Og så er der serveret. Problemet ved den her, det er jo, at man kan ikke rigtig se, at der er bobler i den, så det kunne lige så godt bare være en helt almindelig te. Nu har vi fået den, venner, og lad os simpelthen bare smage. Altså et vidunder uden lige, jeg glæder mig nok til det her, fordi skal man røre rundt, Momme? Jamen, jeg aner ikke, hvordan sådan noget fungerer. Nej, det ved jeg godt nok heller. Hun spurgte, om vi gerne vil have isterning i, men hun har ikke givet mig det. Jo, de er der i. Det er bare, fordi man kan ikke se noget som helst i den. Det er mælk med smag, Momme, bare. Det smager bare mælk med smag. Der fik jeg de der klumper her. Men altså, jeg har set, i Danmark, der er det jo sådan nogle runde bubble tea-klumper, men det er det ikke hernede. Der er det bare sådan nogle firkanter. Det er sådan, jeg elsker. Hvad får den i rating? Prisen taget i betragtning og det hele. Fordi det er sådan noget specielt, jeg får så sjældent. Og det smager sgu udmærket, så får den simpelthen 4 ud af 6 stjerner, venner. Til gengæld ved jeg, at Momme han ikke kan lide den. Altså jeg ved, at Momme ikke kan lide den, så Momme giver den nok højst 1. Prøv lige smag, Momme. Ja, okay. Det var fordi, vi valgte sådan en mærkelig melonsmag. Det kan man godt smage. Hvis det nu bare var mælken, var det godt, men de der klummer med... Jeg elsker de der klummer, det er livretten. 4 giver den. Du giver den også 4, og så er den jo virkelig god. Det var da utroligt, Momme. Han plejer normalt ikke at kunne lide sådan noget. Det er meget specielt for min smagsløg. Men den samlede vinder i dag, det bliver gourmet pizzaen. Er vi ikke enige om det? Nej. Hvad synes du er den samlede vinder? Jeg kunne lide det hele. Jeg kan ikke rigtig finde nogen vinder, fordi pandekagen den rødder med en også god. Det er når det er sådan nogle forskellige ting. Halla da. Både bubble tea og pandekage og pizza og døner og burger. Jeg kunne godt lide det hele. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad I synes så lækkert. Men i hvert fald vil vi også til at takke af for den her video, så tusind tak fordi I gad at se med. Jeg tror egentlig ikke, der er så meget andet at sige. Vi ses bare næste gang her på Pallugård Mommes Ekstra-kanal. Hej hej. Adios.